Det er med det, vi piller over, der spiller afsted sådan. Hvad går gælder der? Ja, min, det er også. Ja, kunne du så seriøst da? Jo, det er sådan, så på mig er rolig, jeg vil kunne. Må jeg også lige kære. Skal du have kommenteret? Ja, ja. Make it back. Ja, det er også ikke mere. Skal du have hvormelig kusør, må jeg være. Kui kaupo on ostnud? Peo põhitegelane Kristjan, olen juhid kärik. Mille peh? Ja peo teine kõrval tegelane, Martin Ott. Su ema on kui? Ma ütlesin ära oma. Nali! Ja siis saad! Su ema on väga tõe võitle. Ära üle pingutama tegelikult.